den så i kassen, mand. Ej. Kom noget tempo. Når vi er færdige her, så skal vi i gang med den sidste semifinale. Det står med Vestegn. Ej, igen, mand. Det er Vestegn, der stiller op under uret. Kom nu. Få nu afsluttet. Hvordan? Ej, han står bare og parerer det ene, mand. Ja, ja. Hvor god er han? Ja, han er god derinde. Sidste år bliver han også kåret til Stævnes bedste spiller. Ja, ah, okay. Ja. Så er lige midt på ham. Nej, det tager for lang tid, Victor. For helvede, mand. Ah, hvor er det ærgerligt. Nej. De falder ind op, det er. Ja. Så for lang tid med den bold. Så for lang tid. Langsomt spil. Skud! Afslut! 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 Nej. Og det bliver 2 meter med 4-1.